Jeg ved det godt. Det er mega godt. Er det ikke rigtigt, der Douglas? er hvor mange produktstejler. For eksempel, du kan reboot, Ludvig. Jamen, spam. Spam! Det er jo ikke bare screaming. Ludvig, har du den her, som giver dig sådan noget? Ludvig, edit dig ned. Douglas, prøv til mig. Hvis det... Du der sveder. Ludvig, edit dig. Og så gå ud af den der. Hallo, dreng. Jeg dør nu. Jeg prøver at skade dem så meget jeg kan, okay? Nu vil jeg ramme 1,89. Jeg er 27 liv. Spam. Hvad nu? Den er altså ikke god. Den er virkelig dårlig. Nej. Hvis jeg ikke var død, det er ikke. Så er det derfor, jeg ikke engang har gået noget af. Okay, dreng, jeg skal